Hej, jeg skulle lave en video, hvor jeg svarer på nogle spørgsmål, og ja, her kommer det så. Så er spørgsmål 1 så, har du en kæreste? Nej, det har jeg ikke, jeg er single. Hvor høj er du? Jeg er 1,73, tror jeg. Hvad synes du om One Direction? Jeg synes, de er ret lækre. Ja. Harry, han er bare for dejlig. Er du forelsket? Ja. Hvad synes du om drengeboyle? De er så cute. Har du crush på en? Ja. Så er der så en, der hedder... Så Julie, hun spurgte så, hvad synes du om mig? Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvem du er. Og så har jeg så, hvad hedder din bedste veninde? Jeg har ikke rigtig nogen for tiden. Er du enebarn? Nej, det er jeg ikke. Jeg har 2 brødre og 3 halvsøstre. Så det kan man ikke sige, ja. Så er der så Natasha, hun spørger så, hvorfor jeg skulle blande Mikkel ind, hver gang vi skændtes. Det gider jeg så ikke svare på. Så hvem er min yndlings solosanger? Justin Bieber. Kan du lide Rasmus Seebach? Ja. Sådan, ja. Nogle af sangene, de er gode nok. Sådan. Hvad synes du om folk, der lurer om deres alder? De er ulækre. Så har jeg så fået, hvem er din bedste veninde igen? Ja, jeg har stadig ikke nogen. Hvem er din yndlingsgruppe? Det må være problemer til for at blive løst. Min yndlingssangerinde, Demi Lovato. Mit yndlingsland, helt klart England. Hvem er du tættest med i gruppen? Det ved jeg ikke. Jeg er ret tæt med mange. Hvad kan jeg bedst lide med mig selv, og hvorfor? Jeg kan bedst lide mine øjne, fordi at alt andet det er bare grimt. Og så Mie, hun spørger så, hvad synes du om mig? Jeg synes, du virker meget sød og sådan, ja. Så er du til mig et Club Matas konkurrence, hvor du kan komme til Oslo og møde Justin? Nej, det er jeg ikke. Hvad er det bedste ved Justin? Godt spørgsmål. Det kan jeg ikke svare på. Han er så dejlig, at det ikke kan beskrives. Og så er der så en, der spørger, hvad synes du om mig? Ja, Maria. Så jeg synes, du virker fint nok, og så er du smuk. Hvad synes jeg om Never Say Never? Den er helt vildt god. Total yndlingsfilm. Hvor meget Bieber med Candice har du? Jeg har virkelig meget. Det har jeg slet ikke styr på. Kan du bedst lide dit hår sat op eller hængende? Jeg kan bedst lide det sat op. Hvad er dit yndlingsdrengenavn? Justin. Spiller du Sims? Nej. Hvad farve er dine strømper? Lilla. Har du nogle Bieber-trøjer? Ja, jeg har 2. Hvem er pænest på gruppen? Det ved jeg ikke. Alle sammen er pæne. Ja, det var så det. Farvel.